Mit navn er Anna Nielsen. Jeg er 69 år gammel og bor alene i mit lille hus i København. Min mand døde for 8 år siden. Siden da har jeg boet alene i dette hus. Jeg har kun én søn. Han hedder Daniel. Daniel flyttede til Canada for mange år siden. Han sagde, det var en stor chance, en ny begyndelse, et bedre liv. Jeg var stolt af ham, men jeg var også meget trist. Jeg smilede, da jeg tog afsked med ham. Da døren lukkede bag ham, stod jeg længe stille. Jeg så ud i den tomme gang. Det føltes, som om alt pludselig blev tungt. Nu bor Daniel i Canada. Han bor der med sin kone, Sofie, og 2 børn. Jeg kender børnene kun fra fotos. På billederne smiler de. De holder legetøj i hænderne. Nogle gange står de i sneen. Andre gange foran et stort hus. Jeg ser på billederne og prøver at forestille mig deres stemmer. Nogle gange taler jeg stille til billederne. Jeg siger, I er blevet store. Jeg ved, at de ikke kan høre mig. Jeg ved også, at de ikke kender mig. For dem er jeg bare en fremmed kvinde. Daniel har et godt liv. Han har et stort hus og et godt job. Han siger, han er lykkelig. Og jeg vil tro på ham. En mor vil altid tro, at hendes barn har det godt. Men mens han bor der, bor jeg her alene. Hver dag ligner næsten den forrige. Det er, som om tiden drejer i ring. Jeg vågner tidligt, ofte før solen står op. Nogle gange bliver jeg lidt i sengen. Jeg lytter nøje. Måske en lyd. Et skridt. En nøgle i døren. Noget, der viser, at jeg ikke er alene. Men jeg hører kun uretstikken eller biler ude på vejen. Så står jeg op. Jeg tager min morgenkåbe på og går i køkkenet. Jeg koger vand og laver te til mig selv. Det gør jeg hver dag. Bagefter gør jeg huset rent. Jeg tørrer støv af. Jeg fejer gulvet. Jeg flytter ting frem og tilbage. Jeg ved, at ingen kommer og ser det. Men hvis jeg ikke gør rent, har jeg for meget tid til at tænke. Og det er farligt. For mange tanker gør en trist. De kan holde en vågen om natten, eller pludselig få en til at græde. Derfor holder jeg mig travlt beskæftiget. Jeg laver mad til mig selv, oftest simple retter. Nogle gange dækker jeg bordet pænt, som om nogen spiste sammen med mig. Så opdager jeg det og må grine kort. Men latteren lyder anderledes i et tomt rum. Om aftenen sidder jeg tit i stuen. Fjernsynet kører. Ikke fordi jeg virkelig ser, men fordi jeg vil høre stemmer. Stemmer fylder rummet, selvom de ikke er til mig. Ingen kommer for at besøge mig. Tidligere sagde naboer nogle gange hurtigt hej. Men med tiden bliver man usynlig. Alle har deres eget liv. Deres egne bekymringer. Til sidst spørger ingen, om man stadig er her. Daniel ringer ikke tit. Når telefonen ringer, slår mit hjerte altid hurtigere. Mine hænder bliver varme. Nogle gange er det bare reklame. Eller et forkert nummer. Så står jeg et øjeblik helt stille. Det føles, som havde nogen skubbet til mig. Nogle gange er det Daniel. Så hører jeg hans stemme. I et par minutter føles alt lettere. Han spørger, hvordan jeg har det. Jeg siger altid, fint, min dreng, alt er godt. Jeg lyver ikke helt, men jeg siger heller ikke sandheden. Jeg fortæller ham ikke, hvor lange aftenerne er. Jeg fortæller ham ikke, at jeg nogle gange tager hans gamle jakke frem fra skabet. Bare for at mærke noget af ham. Han har sit eget liv. Jeg vil ikke belaste ham. Nogle gange sender han mig penge. Jeg behøver dem egentlig ikke. Men de er et tegn. Et tegn på, at han ikke helt har glemt mig. Nogle gange siger han, mor, jeg kommer snart. Hver gang han siger det, bliver der varmt i mig. Jeg forestiller mig, at han står ved døren.
at jeg laver te til ham, at vi griner sammen. Men han kommer aldrig, og hver gang ugerne går, bliver dette lys i mig lidt svagere. Alligevel venter jeg på ham. Jeg elsker ham meget. Han er min søn. Selv om han ikke ringer. Selv om han lover og ikke kommer. Han forbliver min Daniel. Jeg gemmer hans gamle fotos på mit værelse i en skuffe. Jeg åbner den langsomt, som om noget skrøbeligt ligger der. Jeg ser på billederne hver dag. På et er han omkring 5 år. Han har beskidte knæ og et stort grin. På et andet bærer han jakkesæt. Det er hans dimission. Han ser stolt ud. Og så er der et billede fra hans første dag i Canada. Det sendte han dengang til mig. På hvert billede ser jeg drengen, jeg opfostrede. Nogle gange spørger jeg mig selv, hvor han blev af. Jeg spørger, hvornår drengen, der holdt min hånd, blev til en mand, der så sjældent ringer. Og nogle gange hører jeg hans gamle stemme i mit hoved. Mor, jeg er straks tilbage. Før kom han altid tilbage. I dag venter jeg, og døren forbliver stille. En dag, en helt almindelig eftermiddag, bankede nogen på min dør. Banket var klart og fast. Det var ikke hurtigt og ikke usikkert. Et øjeblik troede jeg havde forestillet mig det. Besøg kom næsten aldrig. Mit hjerte slog først langsomt, så hurtigere. Jeg stod midt i stuen og lyttede nøje. Så bankede det igen. Min vejrtrækning blev kort. Jeg gik langsomt hen til døren. Jeg var bange for, at øjeblikket ville forsvinde, hvis jeg gik for hurtigt. Da jeg åbnede døren, stod han der. Daniel. Et kort øjeblik kunne jeg ikke sige noget. Jeg så bare på ham. Jeg søgte efter drengen fra før i hans ansigt. Samtidig så jeg den mand, han nu var. Han smilede. Det var smilet, jeg kendte så godt. Han sagde mit navn, som var han aldrig væk. Jeg hviskede. Daniel, du er virkelig kommet? Min stemme rystede, selv om jeg ville være rolig. Han nikkede og trådte et skridt nærmere. I det øjeblik kunne jeg ikke holde mig tilbage. Jeg krammede ham tæt. Meget tættere, end jeg havde tænkt. Mine øjne fyldtes med tårer. Hans duft var anderledes end før, men han var stadig min søn. Han så godt ud. Han så tryg ud. Han så lykkelig ud. En del af mig var meget stolt af ham. Jeg lod ham komme ind og lukkede døren bag ham. I det øjeblik vidste jeg, at denne dag ville blive anderledes. I køkkenet lavede jeg te. Mine hænder rystede lidt, da jeg tog kopperne fra skabet. Daniel satte sig ved bordet. Han så sig omkring. Det var, som om han både huskede og sammenlignede. Vi sad over for hinanden. Et øjeblik sagde vi ingenting. Så spurgte jeg ham om Sofie. Jeg spurgte om børnene. Mine spørgsmål kom hurtigt, næsten for hurtigt. Jeg ville indhente de mange år uden ham. Han svarede roligt. Han sagde, de havde det godt. Børnene voksede. Sofie arbejdede meget. Jeg lyttede nøje til hvert ord. Hans ord var vigtige for mig. Jeg ville huske alt. Jeg ville være en del af hans liv, bare for dette øjeblik. Så spurgte jeg, hvorfor han var kommet. Da jeg stillede det spørgsmål, mærkede jeg en lille frygt i brystet. Jeg var bange for hans svar. Jeg var bange for, at dette smukke øjeblik skulle ende. Daniel så længe på mig. Så sagde han, at han savnede mig. Han sagde, han var bekymret for mig. Jeg bor jo her alene. Hans stemme var rolig. Den lød fornuftig. Den lød næsten kærlig. Jeg ville tro på ham. Han sagde, jeg bliver ældre. Han sagde, det ikke var sikkert for mig at bo alene i dette gamle hus. Hans ord gjorde det ondt. Ikke fordi de var forkerte.
men fordi de måske var sande. Han talte om Canada. Han talte om et nyt liv. Han sagde, jeg vil blive lykkelig der. Jeg vil få mit eget værelse. Jeg kunne se børnene hver dag. Mens han talte, så jeg billeder i mit hoved, sne, latter, et bord fuld af mennesker, men jeg så også mit hus, væggene, værelserne, de kendte hele mit liv. Jeg sagde langsomt, at dette er mit hjem. Jeg sagde, at jeg blev født her, at jeg blev gift her, at hans far levede og døde her. Min stemme var lav, men fast. Jeg håbede, Daniel ville forstå mig. Daniel så alvorlig ud. Næsten streng. Han sagde, huset var meget gammelt. Det var ikke godt for mig. I Canada vil jeg have alt, hvad jeg behøver. Så sagde han, at også Sofie ønskede, at jeg kom. Da han sagde det, blev noget blødt i mig. Måske var det træthed. Måske var det længsel. Måske var det bare håbet om ikke at være alene mere. Jeg så på min søn. Jeg havde savnet ham så længe. Jeg tænkte, at dette måske var min sidste chance i livet. Jeg søgte efter kærlighed i hans øjne, og et kort øjeblik troede jeg så den. Denne nat kunne jeg næsten ikke sove. Da Daniel var gået til gæsteværelset, blev jeg længe siddende i stuen. Lyset var svagt. Skyggerne på væggene virkede længere end ellers. Jeg hørte hver lyd i huset. Den stille knirken i træet. Køleskabets svage brummen. Jeg spekulerede på, hvor mange nætter jeg havde siddet sådan her. Daniels ord forlod ikke mit hoved. Canada. Nyt liv. Tryghed. Familie. Jeg gentog de ord igen og igen i mit hoved. Det føltes, som om det var fremmede ord. Samtidig tænkte jeg på mit hus. Jeg så mig selv som ung kvinde. Jeg gik første gang gennem denne dør. Min mand holdt min hånd. Jeg huskede vores latter. På små skænderier. På aftener i sofaen. Vi var trætte, men lykkelige. Jeg tænkte på Daniels børneværelse. På tegningerne på væggene. På hans små sko i gangen. Alt dette var sket her. Hvordan kunne jeg bare efterlade det? Jeg spurgte mig selv, om Daniel forstod det. Eller så han kun, hvad der var nu. En gammel kvinde i et gammelt hus. Jeg spurgte også, om han virkelig ville tage mig med. Eller om han kun mente, det var det rigtige. Jeg spurgte mig selv igen og igen. Hvad skal jeg gøre? Jeg ville ikke rejse. Men Daniel var min eneste søn. Disse to tanker stod over for hinanden. Jeg fandt ingen vej imellem. Til sidst faldt jeg i søvn. Jeg var træt af alle de tanker. Jeg drømte om Daniel som lille dreng. Han holdt min hånd. Han spurgte, om jeg ville med. Næste morgen vågnede jeg tidligt. Solen skinnede gennem vinduet. Et øjeblik vidste jeg ikke, hvor jeg var. Så hørte jeg skridt i køkkenet. Daniel var allerede vågen. Vi spiste morgenmad sammen. Stemningen var rolig, næsten kølig. Daniel sagde, at alt ville blive praktisk, hvis jeg boede hos dem. Så sagde han, at vi burde sælge huset. Han sagde det lige ud, uden at tøve. Han sagde, jeg ikke længere havde brug for huset. Jeg skulle bo hos dem. Jeg kunne bruge pengene til mit nye liv. Jeg så på ham. Jeg forsøgte at høre mere i hans ord end bare fornuft. Han smilede. Hans smil var varmt. Det var næsten overbevisende. Inde i mig kæmpede to stemmer. Den ene sagde, at det var forkert. Den sagde, jeg skulle være forsigtig. Man kan ikke bare sælge et helt liv. Den anden stemme sagde, det er din søn. Han vil dig det godt. Du må stole på ham. Jeg tænkte på, hvor tit jeg havde været alene. Hvor tit jeg havde ventet på hans opkald. Jeg tænkte på, hvor dejligt det ville være at høre børnestemmer om morgenen. Måske elskede han mig virkelig. Måske
var dette hans måde at passe på mig. Så sagde jeg ja. Ordet var stille. Men det føltes meget endeligt. Bagefter følte jeg lettelse. Men også frygt. Vi talte om, hvad der skulle gøres. Daniel tog sig af det meste. Han ringede. Han ordnede ting. Han besluttede. Jeg lod det ske. Jeg var næsten taknemmelig for ikke at skulle gøre alt selv. Da huset var solgt, føltes det ikke virkeligt. Jeg så på de tomme rum. Jeg sagde til mig selv, at jeg snart ville komme tilbage. Men jeg vidste, det ikke var sandt. Daniel tog pengene. Jeg sagde til mig selv, at det var i orden. Det var til vores fælles liv. Jeg pakkede min taske langsomt. Jeg tog kun det vigtigste med. Fotos. Tøj. Små ting, der gav mig tryghed. Da vi forlod huset, vendte jeg mig om en sidste gang. Jeg sagde ingenting. Men inde i mig sagde jeg farvel til alt, hvad jeg engang havde været. Morgenen for vores afrejse var kølig. Luften føltes tung. Det var, som om den bar alle mine tanker. Jeg stod tidligt op. Daniel sov stadig. Jeg gik langsomt gennem huset. Jeg ville se alting en sidste gang. Hvert rum føltes anderledes. Det var, som om væggene spurgte mig, hvorfor jeg gik. I køkkenet stoppede jeg. Jeg lagde min hånd på bordet. Vi havde siddet her så mange gange. Jeg så min mand for mig. Han sad ved bordet og læste avis. Jeg hørte Daniels stemme fra børneværelset. Jeg sagde til mig selv, at minder kan følge med. Jeg sagde, at de ikke bliver på væggene, men mit hjerte troede ikke helt på det. Så kom Daniel. Han bar min taske. Han sagde, vi måtte afsted. Vi skulle have god tid. Jeg nikkede og fulgte ham ud. Døren lukkede bag os. Lyden gjorde ondt. Den lød endelig. Turen til lufthavnen var stille. Daniel kiggede ofte på sin telefon. Han skrev beskeder. Jeg kiggede ud af vinduet. København gled forbi mig. Gader, jeg kendte. Steder, hvor jeg før havde købt ind. Folk gik på arbejde. De levede deres hverdag. Jeg spurgte mig selv, om de vidste, at jeg forlader min by. Måske for altid. I bilen talte Daniel om Canada. Han sagde, alt var godt organiseret der. Han sagde, der var smukt. Jeg lyttede og nikkede, men mine tanker vendte igen og igen tilbage til mit hus. Da vi ankom til lufthavnen, var der meget larm. Folk hastede frem og tilbage. Mange stemmer lød. Udkald rungede i hallen. Jeg holdt mig tæt til Daniel. Jeg var bange for at miste ham, hvis jeg slap ham. Han gik hurtigt. Han vidste præcis, hvor han skulle. Jeg prøvede at følge hans skridt. Men mine ben blev tunge. Daniel vendte sig mod mig. Han sagde, jeg skulle sætte mig og vente. Han ville hente en kørestol. Vejen var for lang for mig. Hans stemme lød bestemt, men også omsorgsfuld. Jeg ville ikke protestere. Jeg satte mig på en stol tæt ved de store døre. Jeg så efter ham, mens han gik. Han sagde, han var tilbage om 5 minutter. Jeg sagde, okay. Jeg smilede. Jeg ville vise ham, at jeg stolede på ham. Mens jeg sad der, så jeg folk gå forbi. Familier, par. Folk alene med deres kufferter. Nogle lå, nogle så trætte ud. 10 minutter gik. Daniel kom ikke tilbage. Jeg sagde til mig selv, at der var mange mennesker. Måske måtte han vente. Jeg blev rolig. Mere tid gik. Mit blik vendte igen og igen mod døren, han var gået igennem. 3 dive minutter var gået. Mit hjerte slog hurtigere. Jeg følte uro. Men jeg ville ikke mærke den. Jeg så på hvert ansigt. Jeg ledte efter Daniel. Men han var der ikke. Jeg sagde til mig selv, at han er min søn. Han ville ikke lade mig blive her. 45 minutter var gået. Jeg sad stadig på stolen. Mine hænder var flettet stramt sammen. Lydene omkring mig blev højere. Eller måske hørte jeg dem bare tydeligere. Jeg følte mig pludselig meget lille i denne store hal.
En time gik. Mit hjerte hamrede så stærkt, at jeg hørte det i ørerne. Jeg var bange. Men jeg holdt fast i én tanke. Daniel kommer tilbage. Jeg kunne ikke forestille mig andet. Jeg sad stadig på stolen. Det føltes, som om jeg ikke kunne bevæge mig mere. Mine ben føltes tunge. Mine hænder hvilede stille i mit skød. Rundt om mig fortsatte alt med at bevæge sig. Mennesker kom, mennesker gik. Kufferter rullede hen over gulvet. Jeg hørte igen og igen højtalerbeskeder. Men ordene nåede mig ikke rigtigt. Mit blik gled hele tiden mod den store dør. Gennem den dør var Daniel gået. Hver gang den åbnede, holdt jeg vejret. Hver gang håbede jeg at se ham. Hans ansigt, hans smil, hans hånd, der vinkede til mig. Men hver gang var det en fremmed. Jeg sagde igen og igen til mig selv, at jeg måtte være rolig. Daniel havde sagt, han kommer tilbage. Han er min søn. En søn gør ikke sådan. Disse tanker hjalp mig. De holdt mig fra at bryde sammen. Men jo længere jeg ventede, desto sværere blev de. Efter et stykke tid så jeg mig nærmere omkring. Jeg så en mor med en lille dreng. Drengen trak i hendes jakke. Jeg så et ældre par. De talte stille sammen. Jeg spurgte mig selv, om de også var bange. Om de også ventede på nogen. Jeg spurgte mig selv, om nogen så på mig og tænkte, at jeg var fortabt. Minutterne føltes meget lange. Det var som om tiden med vilje gik langsommere. Jeg kiggede igen og igen på uret på væggen. Hver gang håbede jeg, at jeg tog fejl. At der ikke var gået så meget tid. Men uret viste sandheden. En time var for længst gået. Mit hjerte slog hurtigt og uroligt. Jeg mærkede noget koldt i brystet. Jeg prøvede at trække vejret roligt. Ligesom før, når jeg var nervøs. Jeg sagde stille til mig selv. Daniel kommer snart tilbage. Han skulle bare ordne noget. Måske var der et problem. Måske måtte han vente. Jeg ledte efter enhver forklaring, der gav håb. Jeg tænkte på vores samtale om morgenen, på hans smil, på hans ord om, at han passer på mig. Hvorfor skulle han lyve? Hvorfor skulle han efterlade mig her? Mens jeg sad der, mærkede jeg, hvordan min krop reagerede. Mine skuldre var spændte. Mine øjne søgte hele tiden. Jeg følte mig meget træt. Så træt, som havde jeg gået en lang vej. Men jeg sad bare der. Til sidst begyndte jeg at tale stille, kun for mig selv. Jeg sagde hans navn. Igen og igen. Daniel. Daniel. Jeg tænkte, måske hører han mig. Lydene omkring mig blev svagere. Et øjeblik følte jeg mig helt alene i denne store hal. Så mærkede jeg, at nogen så på mig. En mand i uniform stod ikke langt væk. Han så roligt på mig. Hans blik var alvorligt, men venligt. Han kom langsomt hen til mig. Han ville ikke forskrække mig. Han stillede sig foran mig og spurgte roligt, om jeg ventede på nogen. Hans stemme bragte mig tilbage. Jeg nikkede. Jeg sagde, jeg ventede på min søn. Han ville hente en kørestol til mig. Vi skulle flyve til Canada. Mens jeg talte, hørte jeg selv, hvor svagt mit håb lød. Betjenten lyttede roligt til mig. Han afbrød mig ikke. Så spurgte han, om jeg havde et foto af min søn. Mine hænder rystede. Jeg åbnede min taske. Jeg tog fotoet frem, som jeg altid bar på mig. Jeg viste ham også min billet. Jeg ville vise, at der var en plan. At jeg ikke var skør. Betjenten nikkede langsomt. Han sagde, jeg skulle vente her. Han ville gå ind for at tjekke. Jeg sagde stille tak. Da han gik, følte jeg mig lidt roligere, men også mere bange. Jeg så efter ham, ligesom jeg før havde set efter Daniel. Jeg håbede, at mindst en af dem ville komme tilbage. Minutterne bagefter var de længste i mit liv.
Jeg sad der og prøvede at tænke på noget andet. Men mine tanker kørte i ring. Da betjenten kom tilbage, vidste jeg det med det samme. Allerede før han talte. Hans ansigt var alvorligt. Hans blik gjorde ondt. Han satte sig langsomt ved siden af mig. Så sagde han stille, at det gjorde ham ondt. Han sagde, min søn allerede var gået ombord på flyet. Alene. Flyet var lettet. Daniel havde ikke taget en kørestol. I det øjeblik føltes det, som om gulvet forsvandt under mig. Et øjeblik kunne jeg ikke bevæge mig. Betjentens ord hang i luften, men de nåede ikke rigtigt ind i mit hoved. Det var som om tiden stod stille. Mit hjerte slog en gang meget hårdt. Så føltes det, som om det kort blev helt stille. Jeg så på betjenten og rystede langsomt på hovedet. Nej, hviskede jeg meget stille. Næsten som en hvisken. Det er ikke sandt. Min søn Daniel elsker mig. Han sagde, han tager mig med. Min stemme lød fremmed. Den var svag og usikker. Men jeg klamrede mig til den. Betjenten så roligt på mig. I hans øjne var der ingen tvivl. Kun medfølelse. Han sagde, han havde set det hele. Daniel havde vist sit pas. Han var gået ombord alene. Da han sagde det, steg tårer i mine øjne. Jeg ville holde dem tilbage. Jeg ville være stærk. Men det lykkedes ikke. Tårerne løb bare ned af mit ansigt. Varme og uden ende. Noget inde i mig brast. Ikke højt. Ikke pludseligt. Det skete langsomt. Som glas, der får små revner og så går i stykker. Jeg begyndte at græde. Først stille. Så mere og mere. Jeg kunne ikke stoppe. Min krop bøjede sig frem. Det var som om mit hjerte var blevet for tungt. Betjenten blev siddende ved siden af mig. Jeg så, at hans øjne også blev våde. Han sagde stille, at nogle mennesker glemmer deres hjerte. De ord ramte mig dybt. De var enkle, men de sagde alt. Jeg hviskede mit navn. Det var som om jeg måtte minde mig selv om det. Mit navn er Anna Nielsen. Betjenten præsenterede sig også. Han sagde, han hed Robert Møller. Han er politibetjent her. Hans stemme var rolig og venlig. Han sagde, jeg minder ham om hans mor. Hun døde for 5 år siden. Når han ser på mig, tænker han på hende. Hans ord rørte mig, selv om jeg næsten ikke kunne tænke klart. Så sagde han, at jeg ikke kunne blive her. Jeg ville blive syg. Han bad mig om at tage med ham hjem. Hans kone er venlig. Hun vil lave mad til mig. Jeg rystede på hovedet. Jeg sagde, jeg vil ikke være til besvær. Jeg følte mig lille og uden plads. Som om jeg ikke havde ret til at være nogen steder. Robert smilede svagt. Han sagde, det er ingen byrde. Det er kærlighed. Han sagde, jeg er som en velsignelse for ham. Disse ord var fremmede for mig. Men de gav mig lidt støtte. Robert tog sin telefon og ringede til sin kone. Han forklarede roligt, at han havde fundet en gammel kvinde i lufthavnen, helt alene, forladt af sin søn. Han spurgte, om jeg måtte bo hos dem. Jeg hørte Olivias stemme i telefonen. Den lød venlig. Hun tøvede ikke. Hun sagde ja. Jeg skulle komme. Den nat blev jeg i Roberts hus. Olivia bragte mig mad. Hun satte det forsigtigt foran mig. Det var som om hun var bange for at forskrække mig. Hun talte til mig som en datter. Med respekt og varme. I det fremmede værelse satte jeg mig på sengen. Så lod jeg alt komme ud. Jeg græd over Daniel. Jeg græd over mit hus. Jeg græd over mit gamle liv. Men dybt inde mærkede jeg også noget andet. Disse mennesker kendte mig ikke. Og alligevel gav de mig det, jeg mest havde brug for. Menneskelighed. Dagene efter gik meget langsomt. Det var som om de brugte ekstra tid,
Jeg blev hos Robert og Olivia. Alt var nyt for mig. Men jeg følte mig ikke fortabt der. Huset var anderledes end mit hus i København. Det var mere moderne og lysere. Alligevel var det stille. Om morgenen hørte jeg lyde fra køkkenet. Jeg hørte Olivias skridt. Jeg hørte tallerkener. Disse normale lyde gav mig en god følelse. Det havde jeg ikke følt længe. Robert tog sig af alt. Han talte ikke meget om det. Han fulgte mig til lægen. Han sad i venteværelset ved siden af mig. Han spurgte, om jeg var træt. Han købte min medicin. Han satte den pænt på bordet. For ham var det helt normalt. Hans omsorg gjorde mig nogle gange trist. For den kom fra en, som intet skyldte mig. Olivia var meget respektfuld mod mig. Hun spurgte om mit liv. Hun lyttede til mig. Hun pressede mig ikke. Sommetider sad vi bare ved siden af hinanden. Vi sagde ingenting. Og det var okay. Hun talte til mig som en datter. Ikke højt, ikke for sødt, men ærligt. Deres hjem blev langsomt også mit hjem. Jeg begyndte at lave små ting. Jeg hjalp i køkkenet. Jeg foldede tøj. Jeg sad i haven. Jeg mærkede solen på mit ansigt. I de øjeblikke tænkte jeg mindre på lufthavnen. Jeg tænkte mindre på smerten. Men om natten kom alt tilbage. Så lå jeg vågen i sengen. Jeg tænkte på Daniel. Jeg spurgte mig selv, om han tænkte på mig. Om han en dag ville fortryde det. Trods alt kunne jeg ikke hade ham. Trods alt elskede jeg ham stadig. Jeg bad for ham. Hver dag. Jeg bad for hans sjæl. Jeg bad for hans børn, som han havde efterladt. Jeg bad for Sofie. Måske vidste hun ikke, hvad der var sket. Jeg bad også for mig selv. Jeg ville ikke blive bitter. Tiden hos Robert og Olivia ændrede mig. Jeg så, at kærlighed ikke behøver at råbe. Kærlighed viser sig i små ting. I en kop te. I et tæppe, som nogen lægger over dine skuldre. Disse mennesker var fremmede. Alligevel gav de mig stor nærhed. Jeg havde ikke følt det i mange år. Sommetider sad jeg i stuen og så på Robert. Han læste eller talte i telefon. Da tænkte jeg på hans ord. Han havde sagt, at jeg minder ham om hans mor. Måske var det ikke tilfældigt. Måske havde livet ført os sammen af en grund. Jeg forstod, at familie ikke kun er blod. Familie kan vokse der, hvor nogen bliver. Hvor nogen ikke går, når det bliver svært. Mens dagene gik, blev mit hjerte langsomt roligere. Det var ikke som før. Men det gjorde ikke så ondt som i starten. En morgen startede dagen stille. Lyset faldt blødt gennem vinduerne. Jeg mærkede, at Robert var anderledes end normalt. Han var tavs. Han virkede tænksom. Så ringede hans telefon. Jeg så, hvordan hans ansigt ændrede sig. Han gik ind i et andet rum og lukkede døren. Jeg hørte hans stemme, men kun svagt. Jeg kunne ikke forstå ordene. Alligevel følte jeg, at det var noget vigtigt. Da Robert kom tilbage senere, smilede han til mig. Han sagde, at alt var i orden. Jeg troede på ham. Som jeg engang troede på min søn, men i hans øjne så jeg smerte. Jeg forstod ham ikke. Det jeg ikke vidste, var dette. Flyet, som Daniel tog, var styrtet ned. Der var ingen overlevende. Daniel var død. Men Robert fortalte mig det ikke. Han vidste, jeg elskede min søn endnu, trods alt. Selv efter det Daniel havde gjort mod mig, bad jeg stadig for ham. I mit hjerte var der stadig håb. Jeg håbede, han en dag ville vende tilbage. Jeg håbede, alt var et dårligt mareridt. Dagene gik stille. En efter en. Jeg blev hos Robert og Olivia. Deres hus blev mit hjem. Deres vaner blev en del af mit liv. Robert behandlede mig som sin mor. Olivia gav mig respekt og værdighed. Jeg følte mig ikke længere som en byrde. Jeg følte mig nødvendig.
Jeg følte mig set. Ofte sad jeg stille og bad. Jeg bad for Daniels sjæl. Jeg vidste ikke, at han allerede var væk. Jeg bad for hans børn. Jeg bad for deres fremtid. Jeg ønskede, at de skulle finde kærlighed. Jeg bad også om, at ingen mor nogensinde må føle, hvad jeg følte i lufthavnen. En dag spurgte Robert, om jeg tænkte på mit gamle hus. Om jeg ville tilbage. Jeg så på ham. I det øjeblik forstod jeg, hvor meget mit liv havde ændret sig. Jeg sagde, at jeg havde mistet det hus. Men jeg sagde også, at jeg havde fundet et nyt hjem her. Da jeg sagde det, føltes det rigtigt. Daniel var borte, men jeg havde fået en søn, der blev. Ikke gennem fødsel, men gennem medfølelse. I mit hjerte var der stadig sorg, men den var ikke længere alene. Taknemmelighed var også der. Og så levede jeg videre, ikke som jeg havde planlagt, men med viden om, at kærlighed nogle gange dukker op, hvor man mindst venter det.